Hip hop was breaking, spray painting full train cars, DJs cutting MCs was instant ghetto stars. I was the skinny shorty wop with the bop in my step. Yo, what up? B-Boy Emilio fra Aarhus, Familia Loca Crew represent. Vicious Villains, Familia Loca. Jeg har danset siden 2003, og jeg sidste års vinder af DM i break. Jeg er 22 år gammel. What up? Jeg hedder Jakob Molbo, a.k.a. B-Boy J Stick. Jeg er 24 år gammel, repræsenterer Familia Loca Crew for Aarhus og Floor Gangs Worldwide. Jeg har breaket siden 2005, og jeg bor her i Horsens. Hvis jeg skulle definere min stil, vil jeg sige, at jeg er en all-around b-boy. Jeg har lidt af hvert, blow-ups, footwork, threads, foundation, originality. Det vigtigste for mig er at være så original som muligt og køre mit eget koncept. Det er det, vi prøver her i Familia Loca Crew. Vi har alle sammen vores egen stil, prøver at være anderledes end alle andre. Hvis jeg skulle definere min stil, vil jeg sige, at jeg er en straight up battle cat. Jeg går op i footwork, stil, flavor, originality. Jeg er rigtig god til at få lette ting til at se svære ud. For mig handler det ikke om at have dynamiske tricks, men om at have en dynamisk stil og en dynamisk flavor. For mig er DM i break det vigtigste break-konkurrence, der er lige nu i Danmark. Fordi jeg synes, det får det bedste ud af de danske b-boys, der er i Danmark. Og det sætter en rangliste på, hvor folk står hen det år i Danmark. Så hvis du ikke klarer det godt første år, du deltager, så har du altid næste år. Men du får altid din plads at vide, synes jeg. Og så er det også et godt sted, hvor alle fra hele Danmark kan komme og mødes og konkurrere om det største, man kan kæmpe for i Danmark lige nu, som er så Danmarksmesteren i break. Jamen, hvad DM det er for mig, det er jo nok lidt mere, end det er for andre. Det er jo mig, som er tovholder for arrangementet. Det er mig, der står for at lave stort set alle tingene til DM. Det er mig, der står for at få det til at hænge sammen. Så det betyder selvfølgelig utrolig meget for mig. Det betyder utrolig meget for mig, at jeg har fået det her til byen, her til Horsens. Jeg synes, at folk kan godt misforstå, at nu stiller jeg op til DM, og det kan godt være lidt mærkeligt, fordi nu er jeg også arrangør. Men jeg sætter det sådan lidt op på den her måde, at hvis jeg ikke laver DM, så er der ikke DM. Så hvorfor skal jeg ikke også have lov til at komme ind og vise, hvor jeg står hernede? Og nu fik jeg sidste år, jeg fik 3. pladsen sidste år, og forrige år fik jeg 4. pladsen, så jeg ligger jo i den gode ende, så for mig er det også vigtigt hele tiden at presse på og se, hvor langt jeg kan nå. Og vi har jo 3 kompetente dommere, som stort set ingen kender. Og det er vigtigt for mig, at når jeg tager nogle dommere ind, så er det dommere, som ikke har været i Danmark, og ikke de dommere, som vi altid bruger. Og jeg har valgt at lave en politik, der hedder ingen dommer fra Skandinavien, fordi at jeg vil gerne have et helt nyt perspektiv på det her, og folk skal se helt anderledes på det. Og det er sjovt sidste år, fordi der havde vi nogen, som er utrolig dygtige dansere, men ikke engang gik videre til top 16. På det grundlag simpelthen, at du går ikke videre på grund af dit navn. Altså, du bliver nødt til at lave en ordentlig solo for at gå videre, og hvis du ikke gør det, jamen, så går du ikke videre. Og det er derfor, at DM den har den her prestige. Og det er simpelthen derfor, at man ubestrideligt kan sige, det er det officielle Danmarksmesterskab, og det er den officielle Danmarks bedste breaker, vi finder. Jeg glæder mig sindssygt meget til DM Break i år igen. Det bliver så fedt at stå op på den scene igen og møde alle de gamle konkurrenter. Om jeg vinder igen, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg vil i hvert fald gøre mit bedste, og jeg vil forsvare titlen 100%. Men jeg er ikke den eneste derude, der træner rigtig hårdt, så jeg tager det lidt som det kommer, men jeg kommer i hvert fald til at represent Familia Loca fullest og byde på det bedste, Aarhus har lige nu. Men selvfølgelig op til DM, så træner man lidt ekstra, og det gør jo også, at man ligesom får lidt mere ud af alle b-boys, og det er også derfor, at alle b-boys kæmper lidt mere. Nu er det desværre sådan, at jeg har været ramt af en skade, og nu er der to måneder til DM, og jeg er først lige begyndt at træne nu igen efter et halvt år. Så jeg er selvfølgelig lige et halvt år bagud, men
det er ikke noget, der skal bremse mig. Jeg har 2 måneder, og jeg kommer til at give den fuld gas hver eneste dag, skal jeg træne op til det her. Og jeg forventer ikke noget af DM i år af mig selv. Jeg forventer bare, at jeg kommer ind og gør det, jeg kan, og det, jeg kan nå. Og lad os nu se, om det ikke kommer til at gå godt nok. Kæmpe stor shout-out til Horsens Ungdomsskole, Jakob Molbo, Freestyle Fanatics for at bruge deres tid og energi på at holde noget så stort som DM i break. Os B-Boys, vi appreciater rigtig meget det, I gør for os og for kulturen og hiphop, så big ups til jer. Og shout-out til mit crew, shout-out til alle i Aarhus, shout-out til Vicious Villains, og shout-out til mine forældre. I love you. Jeg vil gerne give et shout-out til Horsens Ungdomsskole for at stå bag det her arrangement her. Jeg vil godt give et shout-out til Freestyle Fanatics for at stå bag det her arrangement. Jeg vil godt give et shout-out til mig selv. Jeg vil give et shout-out til mit crew, Familia Loca. Jeg vil give et shout-out til Floor Gangs Worldwide. Så jeg vil give et shout-out til alle de breakere, som kommer til DM. Altid støtter op, altid er klar, altid træner hårdt. Og så vil jeg give et sidste shout-out til alle jer publikummer, der kommer. Glæd jer.